den dag jeg ikke skal op i. Den turer godt. Og går lidt tættere på, så jeg kan få noget løft. Godt ud, Olesen. Der kommer en del vind, hvis du kommer op i 200 meter over startpunktet cirka. Der blæser det altså godt.
thinker here. Let's just pack it here. Oh, thank you. Nå, der er ingen grund til at være en tøs eller en smart ass. Jeg var ved at være nervøs på et tidspunkt. Ja, jeg var nervøs på din vejen. Hvorfor? Hva? Hvorfor det? Jeg kunne ikke se, hvor højt du lå. Jeg tænkte bare, hvad fanden sker der? Jeg tror, du landede i havnen, så siger han, kom indenom, hvis du kan. Nej, maybe you can. Jeg kunne sagtens, men jeg ramte en meter meget.